fortsætter med sætning 1. Man kan sige, at i første del af beviset, der tog vi udgangspunkt i udtrykket her, hvor vi har en differentialligning, der hedder f mærke af x er lig med k gange f af x. Det skulle være ensbetydende med f af x er lig med c gange med a i kx. Så det skulle altså vise sig at være løsningen til differentialligningen. Den ser sådan her ud. Og vi startede med at bruge antagelsen, hvor pilen på den her vej, hvor vi sagde, at vi antager, at højre siden gælder. Og det medfører venstre siden. Fra de her udtryk. Så vi antager, at højre siden gælder, og viser, at det medfører venstre siden. I anden del af beviset, der går vi den anden vej, så vi bruger altså antagelsen, at venstre siden gælder. Og vil vise, at det medfører højre siden. Ja. Så altså hvis f er en løsning, så medfører det, at f er på formen, som vi ser heroppe. f af x er lig med c gange med e opløst til kx. Og for at komme frem til den her løsning, der starter vi med at bruge træk. Vi indfører funktionen h af x, som kaldes f af x gange med e i minus kx. Og det er ligesom et trick, vi bruger for at kunne tage skridtet videre. Så vi differentierer hx, så får vi mærke af x, og da vi har at gøre med to faktorer, som er ganget sammen, så bruger vi produktreglen for at differentiere. Det vil sige, at vi starter med at have den første funktion differentieret ganget med den anden udifferentieret. Plusset med den første udifferentieret ganget med den anden differentieret. X gange med minus k. Ja. Nu går vi så tilbage til det oprindelige udtryk heroppe og bruger antagelsen, at f mærke af x det også kan udtrykkes k gange med f af x. Så det her udtryk for f mærke af x, det vil vi gerne tage ind i udtrykket for den differentierede h. Således får vi h af x er lig med k gange med f af x gange e i minus kx plus f af x gange med e i minus kx gange minus k. Ja, det vi så gør nu, det er, at vi omrokerer det lidt, fordi det viser sig at være smart. Vi ganger minus k ind på fx's plads, ind på f af x. Således får vi k gange f af x gange e i minus kx minus f af x gange e i minus kx gange minus k. Gange k. Og der kan man se, at de her to udtryk, de går ud med hinanden, således at vi får, at h mærke af x er lig med 0. Og da vi ved, at hvis den afledte funktion er 0, så må den oprindelige funktion h af x have været en konstant, vi kalder den for c. Så går vi tilbage og kigger på det her udtryk, vi før havde for h af x, så må vi nu kunne sige desto mere, at h af x, som det udtrykkes f af x gange med e minus kx, er lig med c. Det vi så gør nu, det er, for nu vil vi jo gerne komme frem til, at vi får en løsning, der ligner denne her. Så vi isolerer f af x i udtrykket her. Det kan vi så se, at f af x gange med e minus kx, og det er som det står her. Og så sætter vi det i e minus kx over en bryg for at isolere f af x. Så det hedder e minus kx gange med c er lig
med f af x. Og det kan man også skrive på en anden måde, hvis vi gerne vil have oplyst brøken, således at e i kx gange med c. Så nu er vores eksponent altså ikke negativ længere, og det er lige med f af x. Ja. Og på en sådan vis, så har vi fundet ud af, at vi ved at antage, at vi med rette kan antage, at hvis venstresiden gælder, så medfører det højresiden. Og det viser vi altså ved, at vi ender ud med at bruge antagelsen om venstresiden, så får vi til slut højresiden, som er det samme, der står her. Det kan så bare lige skrives om til x med e og c gange med e i kx.